Hej så fandt og den cool her. I dag der skal jeg lave noget parkour. Jeg er allerede gået ind på en bane, og jeg tænker at den kunne være meget sjov at lave. Så vi starter op på det første hop. Okay. Nå. Okay. Jeg magter ikke at læse alt det der, derfor... Okay, checkpoint. Nej! Øv. Hvorfor kan jeg ikke sprinte? Nå. Vi prøver igen. Okay, der gik det lidt stærkt. Nej! Okay, min tastatur er lidt irriterende lige nu. Nej! Hvordan kan det være så svært? Okay. Rolig på. Nej! Ja, jeg ser om jeg bare kan godt... Hvordan... Tak! Wow! Det virkede godt. Seriøst? Jeg ved ikke helt om det her, det måske bliver en kort video eller en lang video. Det kommer an på, hvor godt jeg klarer mig i det her. Og indtil videre ser det ud til, at det bliver en lang video. Ja. Den der som ikke er svær. Sådan. Jeg er verdens bedste parkourmester. Og ja. Åh nej. Det gik ikke så godt. Men det er bare nederen. Okay, nej! Det spring der, hold da op, det er svært. Det er godt med noget udfordring. Jo, I skal lige vide, jeg har prøvet at optage en hel masse gange af sådan noget parkour her. Hovsa, jeg klarede det. Nå, men det der er problemet ved det, og jeg ikke har lagt dem ud, og på grund af, at der kommer altid noget i vejen af det. Altid. Så jeg blev nødt til at slette videoerne, og så begynde på ny. Så ja.
Men nu heldigvis håber jeg, der ikke kommer forstyrring i den her video. Og hold op, det er svært. Nej. Er det ikke en ting, man kan snyde med? Ej. Det er noget sværere, end jeg troede. Okay, så den en af de svære dele. Det er bare løgn. Nå, nej, en Peter. Nej. Lad os se, om hun gider gøre det. Så lad os se, hvor godt hun klarer det. Okay, jeg tror ikke, at hun gad mere. Okay, det er den første. Så lad os se, om vi kan gøre sådan her. Nej! Okay, så lad os lige se, hvad der står på den. Om det er et hint eller sådan noget. Okay. Okay. Wow. Okay. Ja, nej. Det er virkelig svært, synes jeg. Det er også den første gang, jeg prøver den her bane. Åh, shit. Nej! Kan man på en måde... Jeg var så tæt på. Men i hvert fald, det her, det var noget svært for mig. Jeg er utrolig dårlig til parkour, så jeg tror, at jeg vil sige farvel. Og vi ses næste gang. Og husk at abonnere og subscribe og like og alt det der. Så vi ses.